Vi står her med John og Charlotte, og I har en lille schæferhund der. Det er rigtigt, ja. Arthur. Ja. 10 måneder gammel. Ja. Og han skal trænes de næste 28 dage. Ja. Det glæder mig rigtig meget til. Det gør vi også. Hvorfor er det egentlig, at han er her? Altså, hvad har vi egentlig af... Ja, vi har overtaget en hund efter 9 måneder, og det er første gang for os, at vi overtager en hund og ikke starter som valp selv. Vi har nogle issues med ham. Men I har haft hund før, jo? Vi har haft 3 chefhunde før. Som valp? Som valp, ja. Okay. Skønne hunde og velopdragende hunde, men nu har vi jo overtaget en, som der har nogle adfærd, nogle issues, som vi gerne vil have professionel hjælp til. Vi har nogle issues indendørs, hvor at Arthur har meget svært ved at respektere både min kone, men også min søn. Og sønnen, han er? Han er 18 år gammel. Ja. 18-19 år, ja. Altså voksen. Ja. Stor. Voksen, ja. Stor knægt. Ja, og har store muller. Så han kan godt håndtere ham, men han bliver snappet, og han bliver gødet ad, og han bliver knurret ad, når jeg er hjemme. Ja. Når jeg ikke er hjemme, så har Charlotte og min søn fin kontrol over hunden. Men så snart jeg kommer hjem, ikke så snart jeg kommer hjem, men når jeg er kommet hjem, så starter han stille og roligt den samme adfærd. Efter måske et kvarter eller en halv time. Og den samme adfærd er? At gå hen og snappe, bide i numsen. Er det kontakt? Eller, altså er det leg? Når man gør det ved Charlotte og storebror og alt det her, er det så, jamen vi skal lege. Er det den op? Jeg føler, det er dominans. Okay, det er sådan, hey. Ja, og han hopper jo simpelthen op, det han begyndte på, og hopper op og har sit hoved helt ud til mit hoved. Og var også begyndt at knurre lidt, ikke? Ja, det ved jeg ikke, om det er sådan en halv leg. Okay. Det er lidt svært. Ja. Men han stirrer mig meget ind i hovedet, ind i øjnene, og det synes jeg er meget ubehageligt. Så han står med poterne op? Jamen altså, det er, for eksempel hvis jeg sidder ned, ja, så har han begyndt at hoppe helt op, og så har han sit hoved, sin snude helt foran mig. Når du sidder? Når jeg sidder. Okay. Han gør det også, når jeg står op, ikke? Jamen så er det, hvad der er nærmest. Er det ballerne? Er det lårene? Ja. Og så har... Jeg er bit og hæver og... Jeg kan godt se, at du har et par blå mærker. Ja, det er ikke, det er ikke så, jeg kan godt se, at det er ikke så cool. Du har også et par små rifter, sikkert efter det. Ja. Ja. Men der er også noget med, at han laver også lidt med fremmede mennesker. Ja. Han har det ikke så cool med dem. Han har det ikke særlig cool med dem. Indtil videre så har vi kun oplevet det udendørs, for vi har lige fået ham. Vi har haft ham i små 4 uger nu. Men når vi er udendørs, så laver han udfald mod fremmede mennesker. Han laver udfald mod... Sådan en som mig? Sådan en som dig. Jeg er fremmed. Han laver udfald mod hunde. Især hunde i snor. Han laver udfald mod cyklister. Ja, det her jagt på cyklister. Eller folk, der løber forbi ham osv. Og det er ret voldsomt udfald. Så det er ikke sådan et... hvordan oplever du det der udfald? Er han sur? Altså, er han aggressiv? Eller er han nervøs? Eller oplever du det en kombination af begge dele? Det er helt klart en kombination af begge dele. Okay. Helt klart. Selvfølgelig kan de forskrække, når der kommer en cyklist. Ja, det kan vi andre jo også. Når ting kommer op af resten, så hvad var det? Så har han jo op på halvanden meters højde med det hele, men så kan jeg hurtigere få ham ned. Ja, okay. Men når det er andre hunde, der kommer imod ham, små og store, så bliver han meget, meget intens. Okay. Meget intens. Det er lidt nemmere, hvis man når at aftale med den anden. Du må gerne slippe din hund, så slipper jeg min hund. For du har haft en god oplevelse. Der har jeg flere gode oplevelser, lige præcis. Med andre hunde. Med andre hunde. Hvor han rent faktisk godt kan. Hvor han godt kan, og opfører sig nogenlunde fornuftigt. Så det her, ikke høfligt, men fornuftigt. Ja. Ja. Så det her, at vi taler om her, det som jeg siger, er det sindssygt vigtige her, det er jo, at han er kun 10 måneder gammel, og jeg ser det jo ikke som den her aggressivitet, men når han bliver halvanden, hvis vi ikke får gjort noget ved det, han bruger her, så forvandler det sig til, at så bliver det aggressivitet, hvis ikke vi får gjort noget ved det. Præcis. Altså fordi så er det eneste, han kender, og eneste, han gør, så derfor skal vi have gjort noget. Men skal vi ikke kaste os ud i det? Jo. Nu har du lånt en snor af mig. Og det har du, fordi at jeg har det sindssygt godt med at holde den snor. Ja, og når nu han kommer ud, så tager vi det lige så stille og roligt. Ja. Du tager, han har det godt inde i buret, som du siger. Ja. Det vil han super gerne. Ja. Du giver ham bare den her på, lige så stille og roligt. Mm. Og lige så afslappet. Altså, jeg er jo fremmed. Bettina er jo fremmed. Det er mærkeligt. Og det der store øje der lyser og alt muligt andet, det kan også være sådan, åh, det tager hun stille og roligt. Ja. Sådan er det. Det er fint.
Og jeg tager det også stille og roligt. Og jo mere stille og roligt vi egentlig tager og gør det til ingenting, det er jo noget. Selvfølgelig er det det. Det er noget for jer, fordi jeg kan godt mærke jeres spændinger lige nu. Og det er også noget for ham. Men vi starter bare med, at det er ingenting. Og så skulle den effekt gerne smitte lidt af på jer, og smitte lidt af på ham. Og lad os så se, hvad vi... Præcis. Ja. Hvad Arthur egentlig er for en, en dreng. Og jeg starter i kort snor, selvfølgelig. Ja, men prøv at høre, du skal ikke gøre ting, du ikke føler for. Vi skal altid kunne gøre ting, hvor vi siger, om det her, nu synes jeg, det er okay. Og så spørger jeg på et tidspunkt, må jeg låne ham i snoren, og det må jeg højst sandsynligt gerne. Mm-hmm. Ellers så skal du tage ham med hjem igen. Og det er sådan, jeg mener, ja. Så kommer vi ikke rigtig nogen vejen. Præcis. Så lad os med på Arthur. Ja. Følger med. Den skal han sikkert også lugte til, den der snor. Den lugter jo af alt muligt andet. Hvad er nu det for noget, ikke? Det er rigtig fint, du egentlig bare tager ham ud og egentlig bare lader ham være. Der skal ikke være, John, der skal ikke være så meget træning i det, fordi det her skal også være et godt sted. Altså det her skal jo være helt naturligt, stille og roligt. Og han kommer jo egentlig ud og tager det stille og roligt i min verden, som jeg ser det nu her. Han sanser os ikke rigtigt. Han har heller ikke fokus på os, han kigger ikke rigtigt på os. Han siger, nå, der er min far, det er faktisk meget tilfreds med. Altså, han er meget tilfreds med, der er bare min far. Og derfor skal vi tage det stille og roligt. Ikke noget med at gå for hurtigt frem, fordi det kan vi hurtigt gøre. Hvis han hopper op af dig, så prøv at lade være at skubbe ham ned. Prøv bare at rejse dig op, John. Altså, du rejser dig op sådan. Og så egentlig bare, du kan få et par godbidder af mig, hvis du kan. Du har selv. Så prøv at se her. Hvis han nu hopper op af dig, så egentlig bare prøv at tage godbidden herop, hvis hans snotkasse er her, ikke? Altså op ved dig. Så egentlig bare gør sådan. Så fysiologisk, så går han baglæns, så sætter han sig ned. Det er også sådan, jeg kommer til at træne med ham, når han hopper op af mig. Altså omkring de her ting. Så han egentlig får en ny adfærd, i stedet for, det kan ikke betale sig at hoppe op. Det kan bedre betale sig at sætte sig ned, ikke? Lige så stille og roligt. Jeg kan sige, han sanser ingenting. Han er meget tilfreds med, at han har sin far. Altså, det er han meget tilfreds med. Prøv lige at løsne ham op. Når jeg siger løsne op, så er det ind i hovedet. Og ude på marken. Bare lige gå derud. Bare lige lade ham snuse. Der har jo været andre hunde også, ikke? Men det er jo fin adfærd, at han ikke står og kører. Det er jo dejligt. Er det ikke, dejligt, Charlotte? Jo. Altså, at han er egentlig... Jo. I har ikke prøvet det før, jo. Han er bedøvet af at ligge i bilen. Ja. En dejlig varm dag. Ja. Det er det. Så kan han også få fokus på os. Lige så stille og roligt. Jeg er der, og så er det det. Men bemærk, at gå ikke og kigger på ham. Nej, det viser en dæmpende adfærd. Ja. Lige så stille og roligt, at... Jeg er ikke farlig, jeg er der bare. Altså, jeg gør mig selv til ingenting. Kan du se det? Behøver ikke gå væk fra mig, John. Bare vær her. Godt. Sådan der. Sit. Ja, det er godt. Sit. Sådan der, nej. Løs snor. Ikke spænd snor. Løs snor. Sådan der. Lige så stille og roligt. Sådan der. Lad ham. Ikke spænd snor. Endelig ikke spænd snor. Sådan der. Jeg lugter rigtig meget af hunden, ikke? Sådan der. Hvad var det? Fint. Så var han færdig med at lugte til mig. Så om jeg har sådan nogenlunde styr på dig. Det vi så gør nu, det er, at nu låner jeg ham lige. Ja. Fordi du kommer til at holde ham spændt i snor. Mm. Sådan. Det kan du ikke lade være med det. Nej. Og det er helt okay. Sæt. Han får bare for en sæt. Ikke noget med target, ikke noget med, jeg ved godt, han godt kan. Og I har jo trænet. Ja. I har jo trænet rigtig meget. Ja. Og det er jo rigtig godt. Der. Du bliver bare stående, hvis han hopper op, og så laver den der nummer, som jeg sagde. Ja. Med hensyn til... Ja. Altså, kom. Ja, godt. Han bliver... Oh. Prøv at se, nu laver han det her, ikke? Kan se, så holder jeg ham kort. Kan se det? Det er, fordi han bliver lidt nervøs. Ja. Han bliver nervøs. Men jeg skal egentlig bare være der. Stille og roligt. Ikke noget med at stikke af. Ikke noget med. Og ikke noget med lang snor der. Kort snor. Jo tættere man har hunden i den her situation, jo mindre kan den byde dig. Hvordan? Sæt. Det var godt. Nu står han imellem sin mor og far. Ja, dreng. Sådan der. Og han vil have det rigtig godt ved at komme hen til dig. Kan man se det? Prøv at komme her, så går vi herud igen. Kom, dreng. Du går bare med. Ja, der var mor. Det var godt. Ja. Sådan der. Der var far. Det var rigtig godt. Så går vi herud.
Sådan. For at stemme ham af, altså for at få ham i ro igen omkring de her ting, ikke? Sådan der. Sådan der. Kan du se. Giv ham lang snor igen. Det er jo ikke for, fordi han er jo kommet i et mode, der hedder, det er okay. Ja, ja. Ikke? Sådan. Han har et stærk forhold til dig, John. Meget stærk forhold. Ja, godt. Hvordan der? Vi skal se. Det vi gør nu, det er, at jeg lader ham snuse rundt her. Og I står samlet, jeg to, dig og Charlotte. Han skal lige have lov at se, hvor han er, ikke? Om han trækker alt det her, fuldstændig ligegyldigt. Det er ikke det, det handler om. Det skal jeg nok holde op med. Det her, det handler om, om roen, ikke? Og han snuser, og det er fint. Og igen kan du se her. Løs snor, ikke? Sådan der. Så jeg ikke sender noget ned. Ingen signaler overhovedet. Hverken plus eller minus eller noget som helst. Det er bare neutralt. Kommer hen og glad lige op og snuser til sin mor. Det er godt. Det er godt, I er her. Og vi skal nu her, det er, at han skal selv have lov at sige, om det er okay, jeg smutter egentlig. Ja. Altså, ja. Du ved, ikke? Ja. Har vi hans ting med? Har han noget med? Et eller andet, han skal have med? Ja, med. Ja. Så, skat. Kom han hen, slikker mig på hånden her. Ja. Det gjorde han her, der slikker han mig her. Så lad os bare tage det ud af bilen. Ja, det var godt, dreng. Ja, det var godt. Det var den der. Det er bare at sætte det her op med muren deroppe. Ja. Der. Han er egentlig bare stille og roligt i gang med at blive afklimatiseret med, at jeg er her. Altså. Okay, søger jeg. Kan du det? Ja, det kan du godt. Med hunden. Sådan der. De er næsten gratis, dem han får. Altså, han skal ikke gøre særlig meget for at få dem, vel? Det skal han heller ikke. Sådan der. Og det, vi skal have ham til, det er sådan at slappe af. Og her har vi sådan en den stemning, der er nu, ikke? Det er, at han slapper 800% af. Du er rigtig god til det, Charlotte, at slappe af. John er lidt mere anspændt. Det er sådan... Det kan man sådan, ja, okay. Ja. Jamen, jeg kan mærke det. Okay. Og det er sådan en, vi skal have dig ned, fordi kommer du ikke derned, sådan, så kommer han heller ikke derned. Nej, det er klart. Og han skal have en, det er et stort øje, der på sådan en, hvad skal jeg? Mm-hmm. Han skal have sådan en, at du faktisk siger, at det er okay. Okay. Mm-hmm. Løs snor. Mm-hmm. Bettina kigger op, altså, så han kan se øjnene. Altså, så han kan se på hendes øjne, at hun gør ikke noget. At kameraet gør ikke noget. Det er nervøst, det her. Han er ikke aggressiv. Det eneste, jeg ikke må i hele verden, der hiver ham tilbage. Så det, jeg gør på snoren her, prøv at se. Jeg holder ham selvfølgelig, så han ikke kan komme frem, ikke? Men det, jeg gør, det er, at jeg har ham her, og der bliver min hånd, den bliver der. Så går jeg her, og så er jeg hos ham. Kan jeg se det? Den store forskel i... og hive ham tilbage, ja, okay. Og egentlig, ja, måske gør, ja. Yes, jeg kommer hen til ham, i stedet for, og så lugter han lige til mig, og sådan, han har ikke, han var hen og slikke hende på benet, ikke? Sådan der. Det var nervøst. Ja. Det var ikke aggressivt. Nej, det kunne jeg også høre. Ja, det var ikke. Ja. Sæt, skal han. Sådan der. Og så punkterer ham lidt, ikke? Sådan der. Og så handler det her om, at han egentlig, du må ikke røre ved ham. Du, så bekræftiger du ham i alt det, han egentlig går og laver. Du skal egentlig bare være neutral. Kom, dreng. Altså, fordi... Ellers så... Han har brug for det. Det er rigtigt. Altså, i den her. Men hvis vi skal videre omkring det her, så skal I heller ikke... så skal I ikke bekræfte ham i, at det er okay. Han skal faktisk kunne få den over hos mig. Altså, som menneske, ikke? Alt det, han kan få hos jer, det kan du også få hos mig. Han ved det bare ikke. Han ved det bare ikke endnu, hvad?
Yes. Prøv hvis kameraet sætter sig ned på knæ. Arthur, sæt. Nervøst. Så kan I se det? Nervøst. Han ved ikke, hvordan han skal agere. Og derfor skal vi arbejde med det her. Og det glæder jeg mig rigtig meget til. Prøv her, I andre, I kan følge med derude og se, hvad det er, der egentlig sker med Arthur, hvordan vi egentlig kommer til at træne ham den næste måneds tid. Så det glæder jeg mig rigtig meget til. Så vi arbejder lidt videre. Det her, det vil tage 5-10 minutter, før han egentlig falder til den pat, der hedder, nå, det er egentlig meget hyggeligt at gå med dig, Henrik. Så det vil han gøre om 10 minutter. Så vi ses derude til jer andre. Han skal lige have sin ro, ikke? Jo, jo. Sådan.